Der står her Pollux, diamantformation, luftmål agter. Åbn ilden. Læg tog op. Admiral. Tak. Hvor herre bevares, mænd i uniformen. De er indbilske, selvglade, og så er de dumme. Nu opfører du dig ordentligt i aften, og lad være med at ødelægge noget. En sailor, en sailor, en sailor, en sailor går i land. Så ved man aldrig, hvad der kan ske. Langs med hele kajen vinker glade piger, siger skubbe det bøje, æben på web. Hold op. Du er træt. Nej. Jo, du er. Nej. Nu skal jeg køre dig ned til skibet. Hej! Jamen! I er kommet til søs, hva? Hvor i verden kommer du fra? Dernede fra. Der var du ikke, da vi sejlede. Jeg havde gemt mig. Gemt dig? Ja. Kan du så komme den vej? Læg lige! Det er kvinder og mor. Det farer mig vel. Situationen er ikke uden muligheder. Det er pigen åbenbart heller ikke, hva? Var det gårs, du sagde? Ja! Hvad i verden bilder du dig ind? Det skal jeg vise dig! Vil du gifte dig med en søofficer? Ja! Skal jeg sgu nok vise dig, hvor skabet skal stå, min søde pige?